I er hver især taget en med, som betyder noget helt særligt for jer. Jeg har taget min tvillingesøster med, fordi vi skal blive tvillinger igen. Jeg har ikke tillid til Christian. Jeg skal bare have en til at stole på mig. Jeres forhold vil blive udfordret undervejs. Sæt i gang! Min plan hernede, det er at falde ned på knæ foran Lise og spørge, om hun vil gifte sig med mig. Vi står ikke og hovede jer. Vi klapper sgu da, fordi hun er færdig. Helt sikkert glad, mand. Så vi skulle gøre lidt mere. Dog, hey. Så prøv at se, hvis det er dig, der skulle miste din søster over på det andet hold. Slap af. I har ikke bare problemer. I har alvorlige problemer. Jeg kan ikke mærke, min mand er så fedt, og det brænder helt under vindet. Du kan forlade ekspeditionen i stedet for ham. Og kan det gøre indtryk på dig? Jeg ved selv, hvordan det er at få sig med. I er rejst her til Filippinerne for at dele den her oplevelse med jeres partner. Men I ved også godt, der er kun én vinder af Robinson-ekspedition. Det er misket af lige nu, det er jo sygt, Anders. Vil du svigte din nærmeste for selv at overleve på en øde ø? Robinson-ekspedition, premiere mandag den 25. august kl. 20 på TV3 og Viaplay.dk.